Historieopgave: imperialisme og afkolonisering. Imperialisme. Imperialisme, det var sådan først og fremmest en politisk og økonomisk bevægelse med ideen om, at det ville være en velgerning at sprede den europæiske civilisation og religion til resten af verden. Det var sådan en rigtig legitimering og ekspansion. Det betød meget for sådan den europæiske selvståelse og have den folkelige opbakning til det nye koloniaventyr. Øhm, Man mente, at altså, som europæer, så mente man, at man gjorde det land, man gik ind i, for eksempel Afrika eller Indien, og dengang man havde ført de kolonier over i Amerika, at man gjorde dem en tjeneste til at tage magten. Europæerne mente, at det var en fordel for både dem og befolkningen, at man kom ind og kom med sin religion, og kom med sit sprog, og kom med sine udviklinger og teknologier, og alt det der sådan ville hive landet op til at få så man fik måske et slags lavere bundniveau blandt udviklingen i alle lande i Europa, eller i verden. Øhm, der er mange, der er sådan, at de europæiske, der fandt sig på sådan et højere niveau end de andre befolkninger i andre dele af verden, for eksempel Afrika og Indien. Og det viser sig for eksempel, at man kunne være en velvillig nedladende, et oprigtigt ønske om at give dem, sådan man vil give dem den, hvad skal man sige, den vestlige civilisations velsignelse, eller hvad man kan sige. Altså, man vil sådan, man vil, man vil ikke lade dem styre sig selv, man vil sådan gå ind til overhånd og så vise, at hey, det vi gør, det er bedre, og vi kan få jer sådan få jer til at nå mange ting, og bedre ting. Og nogle af de her tanker, de kom så til udtryk i englænderen Rudyard Kiplings digt om den hvide vands byrde fra 1899. Og imperialismen, den blev således også grundlag for Bjørns racistiske teorier, der ud fra videnskabelige argumenter kunne påvise de sådan dominerende folks underlegenhed i forhold til de europæiske erobrere. Ja, og det er så det første billede til det. Man kan også sådan, hvis man kigger på det billede her, når man erobrer et land, så er de jo, så kan man sige, det land du går ind i, for eksempel Afrika, de er jo sådan mere eller mindre aber, hvor England så kommer sådan, og er de sådan, eller europæerne og englænderne, Storbritannien og så videre, de kommer sådan, der er lidt mere længere fremme og bedre udviklet og klogere og har våben og de har udviklet alt muligt, hvor de andre måske stadig er i den her fase, så er England lidt længere fremme. Hvis vi er her i dag, så er de måske her dengang, her sted. Og det kan også godt vise, hvad det måske kunne være var godt ved den imperialisme, ved at de gik ind i landet, og de gik ind og sådan tog overhold og styrede og hævde dem sådan op på, hævde dem med på udviklingen, og gjorde, at de, hvad skal man sige, fik de ting, som man måske også havde i Europa mere eller mindre. Måske ikke på samme niveau, men stadigvæk lidt, så de kunne følge lidt med. Man kan sige, hvis europæerne ikke kom ind og gjorde det ved afrikanerne eller dem i Indien, så var de måske ikke så langt fremme i teknologien i dag, som vi er. Cecil Rhodes fra 1853 døde i 1902. Han var en sydafrikansk mineejer, og han var også en politiker. Han var sådan en slags fortaler for total britisk dominans. Og han havde planer om at lave en telegrafledning system fra Cape Town til Cairo. Og den telegraflinje skulle så sikre hans herredømme nede i Sydafrika. Og han lavede en masse aftaler med de forskellige høvdinge for at få rettigheder til at lave den der telegraflinje, og på den måde fik han så indlemmet et stort landområde i Sydafrika, hvor han så kunne opføre det. Det her område blev så siden en selvstændig stat, og hed dengang Rhodesia, og i dag Zimbabwe. Dengang lå tysk Østafrika, det lå i vejen, og i dag er det så Tanzania, det lå i vejen for de britiske planer, frem til slutningen af Første Verdenskrig, hvor Tyskland så mistede sine kolonier. Det er Berlinkonferencen i Berlin, og det viser forhandlingerne i Berlin, hvor at europæerne, altså alle de store magter i Europa, de skulle diskutere, hvordan de skulle opdele Afrika, fordi
Tyskland kunne godt se, at det for eksempel ville gå galt, hvis Storbritannien bare gik ind og tog det hele, og så ville der komme krig mellem, fordi Frankrig ville selvfølgelig også have noget, Tyskland ville også have noget, osv. Så man endte med at lave en Berlin-konferencen, hvor man så sådan diskuterede, hvem der skulle have været, og hvordan man opdelte det, og det kan man også meget sådan se af, hvis du kigger på Afrikas kort, hvor linjerne er meget lige, så det er meget lige tegnet, det er ikke sådan lige rundt her, og det er sådan nærmest med lineal mange steder. Så den tyske leder, Bismarck, han indkaldte til det her møde, blandt andet fordi han også ville blive gode venner med Frankrig igen, efter han tabte det store nederlag til dem nogle år før. Og under mødet, der vil man sådan have fri handelsaftaler til Centralafrika. Specielt Kongo for eksempel, fordi Kongo var meget rig på diamanter og mange andre ressourcer. Man vil bringe slaveriet til ophør, og man vil åbne Afrika for fri handel. Og man skulle have fri sejlads i Niger-floden og i Kongo-floden. Og der var meget stor fokus på Afrika, fordi det var det sidste ukrænkede og uberørte kontinent, så men der var ingen, der sådan havde gået ind i det, og ingen, der sådan havde specielt gået ind og taget sådan og sige, hey, det er vores, og sådan noget. Så det var sådan, efter Amerika, så mente man, at det var sådan, det var det sidste urret, og det var spændende, og det ville man jo gerne have fat i, men man kan godt se, at det var et problem, hvis man ikke gjorde noget og opdelte det sådan til en konference, ligesom i Berlin. Den her konference, den påvirkede selvfølgelig også afrikanere, fordi der er ingen, der spørger, hvad de synes. De bliver bare nødt til at følge med og høre, hvad europæerne egentlig gør, og sige, at de skal gøre, for de bliver jo overtaget, de bliver en koloni under britisk eller fransk eller tysk styre, og så må de jo bare underlægge sig dem. Under konferencen bliver der for eksempel sagt, I har bare været taknemmelige, og vi gør noget meget godt for jer. Der kan man også se, hvad europæerne og de andre stormagter sådan mener, at vi gør noget godt, vi kommer ind i jeres land, vi kommer og giver jer udvikling, vi kommer og giver jer andre måder for mad på, vi kommer og giver jer viden og intelligens, og I giver til gengæld også diamanter, guld, kobber, det hele, ressourcer. Der er ingen rigtig spurgt dem om lov, eller spurgt afrikanerne om råd, hvad de synes man skulle gøre, og hvad de mente. Det var bare, sådan gør vi. Og mødet, det var sådan et paternalistisk kulturmøde, fordi europæerne ønskede at opdrage afrikanerne, ligesom dem at rette sprog, religion, kultur og igen deres udviklinger inden for forskellige ting med ind i landet og prøvede at hjælpe dem på den måde. Så til afkolonisering. Der har vi så Gandhi på de billeder her, både som pænt klædt, og hvor han sidder og leger med en opfindelse. Gandhi, han blev født i 1869 og blev omtalt med navnet Mahatma, som betyder den store sjæl. Han var en af de vigtigste politiske ledere i Indien, og han havde en meget stor indflydelse på den indiske frihedskamp. Han var også han stod i spidsen for uafhængighedsbevægelsen i Indien. Og i starten, der var lidt over halvdelen af Indien, det var under direkte britisk styre, og resten det var så fordelt på et stort antal fyrstemmer, nogle meget, meget store, og nogle lidt mindre, og nogle meget små. De fyrstemmer, de var selvstyrede enheder under britisk overhøjhed, og det gør så, at de levede sådan stadig under britisk love, eller britisk styre lidt, men stadigvæk var de lidt selvstyrende. De sådan passede lidt sig selv. Dengang var der sådan heller ikke tale om den der indiske nation. De havde ikke nogen nationalitet eller nationalisme i landet. Det var britisk overhøjhed. Og den britiske nation blev et resultat af de mange års politiske kampe for selvstændighed, men der var tale om talrige folkeslag med forskellige sprog, religioner og kultur under det første stykke tid der. Og de her forskelle, de lever videre i dag i Indien, men landet har så selvfølgelig stadig en fælles historie. Og i 1885 der startede modstanden af det britiske styre, og det skete ved, at den indiske nationalkongres blev dannet, som spillede en meget, meget stor rolle i deres selvstændighedsbevægelse. Og senere kom der så et regeringsparti, eller blev
senere i et regeringsparti. Kongresspartiet, deres fokus fra starten, det var at få større deltagelse fra det indiske folk ind i politikken. De ville have, at inderne skulle have mere at sige i politikken i Indien, og de ville prøve at få dem sådan til at få et indblik i, hvad indisk politik var, så det ikke kun var så det ikke kun var britterne, der sad i politikken, så de havde noget at sige. Og så vil deres andet fokus, det var også begrænsning af den britiske udførsel af penge fra Indien. Kongresspartiet var sådan det første tegn på indisk nationalisme i landet, men det hele medførte også sådan en splittelse mellem folk fra de to største religioner, som var hinduisme og islam. Og det medførte så også med i 1906, der blev den muslimske liga dannet, som var et parti, der sådan var et modsvar til kongresspartiet. Det var sådan islams parti for frihed. Og i 1909, der begyndte briterne at tillade valg af indiske repræsentanter til lokale råd og forsamlinger. Men det var dog kun overklassen, det var kun dem, der havde råd, det var dem, der havde pengene, det var dem, der var en rig familie. Det var ikke de fattige bønder, som var dem, der var flest af, som dem, der måske ville have noget andet. Havde nogle andre råd og ville noget andet end det rige. Og så gennem 1. verdenskrig, der kæmpede de indiske tropper med britterne og andre dominionslande som Australien og Canada. Og det førte sådan frem til 1916, der ville Indien have dominionstatus, der gjorde de krav på det til britterne. Og kort efter det der vendte Mohandas Gandhi tilbage til Indien fra Sydafrika for at gøre krav på den dominionstatus. For at gennemføre aktioner til fordel for de fattige bønder. Altså han ville have, at de fattige bønder også skulle have noget at sige i Indien, og ikke kun det var overklassen og de rige. Efter 1. verdenskrig, der var den indiske økonomi præget af inflation, og det var svært at finde arbejde, og det førte til mange demonstrationer og utilfredshed mod kolonistyret. Og det virkede så også med, at der kom flere demonstrationer, og man blev mere og mere utilfreds med britterne. Men de ville stadig ikke give nogen form for selvstændighed, og heller ikke dominion status i. Men så i 1920, der indfører Gandhi så en ny kampagne mod samarbejdet med britterne. Og det er jo, han opfordrer sig både til boykot af britiske varer, og sådan, man vil virkelig boykotte britterne. Og så i 1929, der bliver Jawaharlal Nehru leder af kongresspartiet, og han førte sådan længere hen mod nationalisme og socialliberalisme, fordi at det var ikke kun englænderne, der førte Indien i fattigdom, men det var også den indiske overklasse, som bare gjorde, hvad britterne sagde, og nu mente han så, han mente ikke, at dominionstatus det var nok. Han ville have fuldstændig uafhængighed for Indien. Og efter en masse møder i 1935, fik man en ny Government of India Act, der indførte selvstyre og oprettede et nationalt parlament med 2 kamre, som var det, de ville have. Ved 2. verdenskrig slutning, der accepterede Storbritannien at give Indien dominionstatus, og Indien brugte så de næste par år på sådan at planlægge det nye selvstændige lands politiske og administrative systemer. Gandhi blev uheldigvis myrdet i 1948 af en hinduistisk fanatiker, der anklagede ham for at være et forblødset over for muslimerne, da han jo var en alverdensmand. Og Gandhi har også været en meget, meget stor inspiration for mange andre frihedskæmpere, blandt andet Nelson Mandela fra Sydafrika og Martin Luther King, eller i Sydafrika, og Martin Luther King i Amerika, som kæmpede for de sortes frihed i staterne. Så er der det sidste her. Det viser de koloniserede imperier i 1914. Billedet viser sådan, at hele Afrika, bortset fra Etiopien, sådan er underlagt som en koloni fra andre europæiske lande. De er koloniseret, og som det eneste kontingent i hele verden er hele kontingentet koloniseret, og Storbritannien har så flest lande, som man kan se, og Frankrig kommer lige efter. Og udover at Storbritannien havde en stor del af Afrika, så havde de også hele Canada, som man kan se heroppe, det røde. Og de lande der, de havde også en del af Indien, man kan se.